Hej med dig. Har du også gået og forelsket dig lidt i ophøjet og polstret fladsyning, men du har ikke nogen anelse om, hvordan man gør? Så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. De fleste kender den ophøjede og polstrede fladsyning fra de gamle hvide tekstiler. Før i tiden så var man rigtig glad for at brodere monogrammer, ligesom det her, på alle ens boligtekstiler. Det, der er kendetegnet ved teknikken, er, at den ligesom er sådan puff-agtig og stikker langt op af stoffet. Og det er fordi, der ligger nogle andre sting inden under fladsyningen. Dem skal vi lave først, så hvis du ikke har prøvet de her stingtyper før, så kan du gå ind og kigge på mine andre videoer. Vi skal først lave dobbelte forsting, og så skal vi lave kontursting eller kædesting. Når du skal til at brodere ophøjet og polstret fladsyning, så vil jeg anbefale, at du bruger en broderiramme. I hvert fald hvis du broderer motiver, som er ret små i størrelsen, eller har små detaljer, så at sige. Jeg foretrækker de broderirammer, som ligger på omkring 11 cm, eller hvis du laver for eksempel monogrammer, så brug den helt lille her på omkring 9 cm i diameter. Det gør, at du får en meget sjovere oplevelse med at sidde med de små sting, fordi man skal sidde og køre rundt det samme sted rigtig mange gange. Man kan brodere den her teknik med stort set et hvilket som helst garn. Men vi vil holde os lidt til de her traditionelle monogrammer, så derfor så vælger jeg alle de lidt tykkere garner fra, som uldgarnerne og perlegarnerne og sådan noget. De er så tykke i sig selv, så der behøver man faktisk ikke denne her underpolstring. Hvis du gerne vil brodere monogrammer, så kan jeg anbefale at bruge det, der hedder monogramgarn eller navnegarn. Det er nemlig lavet til formålet. Monogrammerne er jo tit ret små og har nogle meget fine små detaljer, og der er det her bomuldsgarn rigtig, rigtig lækkert at bruge og virkelig velegnet til formålet. Det er sådan en enkelt trådet en, og den er tvundet en lille smule løst, så når man så lægger sin fladsting, så åbner det sig sådan lidt op og fylder fladen rigtig lækkert ud hen over dit stof. Man kan også sagtens bruge Amagergarn. Det giver et rigtig fint og lækkert resultat. Hvis du broderer de her lidt mindre, tætte, små, fine motiver, så vil jeg anbefale, at du til polstringen bruger omkring 3 tråde af Amagergarnet, og til den overliggende til fladsyningen, så brug 2 tråde. Det giver mulighed for at lægge stenene enormt præcist, og det giver et rigtig fint og lækkert resultat. Der går rigtig mange små enkelte Amagergarnstråde til det her ophøjet og polstrede fladsyning. Så derfor så anbefaler jeg, at du putter dine garner på vinsler, så du får nem og hurtig adgang til det. Og så du også overholder det her med trådlængden. Du kan se her i min lille video, hvordan man gør, og hvorfor det er vigtigt med trådlængden. Hvis du skal brodere med navnegarn eller Amagergarn, så vil jeg anbefale denne her nål fra Prym. Det er en nummer 7 og en halv lang. Så det er en forholdsvis kort nål, men som er stærk, meget spids, og så den længde den har, den gør, at man nemt kan styre sine sting, og man udnytter sin trådlængde rigtig godt. Det er min klare favorit. Polstringen, der ligger under fladsyningen, skal altid være samme farve som fladstingene, der kommer ovenover, så der ikke vil skinne en anden farve igennem. Men hvis man skal brodere med navnegarn eller silke, som er et lidt dyre garn, så kan man gøre det, at man bruger Amagergarn til polstringen. Det er lidt billigere, og det kan ikke ses alligevel, så det ligger der indenunder. Men ja, så altid for, at det er samme farve. I videoen her, så vil jeg bruge forskellige farver til de forskellige sting, så I kan se, hvad der er hvad efterhånden, som processen skrider frem. Så har vi fået overført vores motiv til stoffet. Det er spændt i en ramme, og nålen er tråd, men der er ikke knude på i enden. Vi broderer nemlig aldrig med knuder i fladsyning, fordi vi skal stikke op og ned det samme sted rigtig mange gange, så er den bare i vejen. Derfor starter jeg ved at stikke ned lidt væk fra mit motiv i nærheden af rammen, lad enden hænge, og så stikker jeg op, og vi starter med at brodere forsting. Først den ene vej, og så dobbelte forsting den anden vej. Og vi broderer i motivets kant. Hvis du har en motivoverføring, som du ikke er sikker på kan gå af igen, så sørg for, at du
brodere på ydersiden af din streg, så du får den dækket helt. Det er så ærgerligt at have sådan en motivoverføringsstreg, hvad det end er for en, som man ikke kan få af igen. Forstængene skal være omkring 5-6 mm i længden, og sørg for at være rigtig omhyggelig her, fordi det bliver den endelige yderkant på dit broderi. Så nåede vi hele vejen rundt, og nu skal vi lave de dobbelte forstæng. Når du går tilbage igen, så vær meget omhyggelig med at ramme i præcis det samme hul som det forrige sting. Hvis man ikke gør det, så kommer stenene ligesom til at stå sådan og hoppe, som om de er på 2 forskellige rækker, og det vil give et meget ujævnt udtryk til sidst. Det var de dobbelte forstæng. Hvis du gerne vil lave ophøjet fladsyning, så stopper du simpelthen bare her og går videre til fladsyningen. Hvis du gerne vil lave den polstrede version, så kan du enten lægge kædesting eller kontursting. Konturstingene giver sådan lidt mere flad, jævn ophøjning, hvor kædestingene de fylder lidt mere, og dem kan man lægge i flere lag, så dem prøver vi at arbejde videre med. Når du er færdig med din ende, så bare lad den hænge her, og så hæfter vi den senere. Så er vi klar til kædestingene. Og endnu en gang uden knude, så jeg hæfter ende på den her måde ved lige at stikke op og ned nogle gange inde i motivet. Og lad enden hænge der. Og stikker op. Lige hold på enden, så den ikke smutter fra dig. Og så læg stik i stoffet, når du broderer kædestingene lige et par millimeter inden fra din dobbelte forstængskant, så stinget får plads til at fylde lidt. Så broderer man simpelthen bare rækker derudad langs med de dobbelte forstæng. Det var det første lag kædesting, og man kan sagtens stoppe her og så gå videre til sin fladsyning. Men jeg synes lige, vi skal prøve at lægge nogle flere lag, så jeg har skiftet farve igen her, så I kan se, hvad der sker. Og så starter jeg, hvis man er løbet tør for tråd, eller hvad man nu er. Normalt vil man jo ikke skifte farve. Så starter jeg ved lige at hæfte ende ved at stikke imellem kædestingsrækkerne. Du må ikke gå ned igennem selve kædestingene. Så stjæler man deres fylde. Og så starter jeg sådan lidt fra toppen. Så det får sådan en, man skal forestille sig, hvis man ser det fra siden, så er det ligesom et lille bjerg, der får sådan en naturlig kurve, hvis man så den herfra, så den ligesom buler op den vej. Sådan der, træk igennem. Og så broderer jeg simpelthen bare kædesting mellem rækkerne, der ligger der i forvejen. Og her skal man altså virkelig passe på, at man ikke får trukket stingene for hårdt til, fordi så forsvinder de ned imellem hinanden, og de mister deres fylde. Så endelig bare træk lige så forsigtigt til, indtil den har dannet sin lykke, og lad dem ligge og fylde. Så ser det nogenlunde sådan her ud. Nu vælger jeg at lægge et sidste lag, hvor jeg kun lægger en række kædesting, men i og med at den er så bred som den er, så kunne jeg godt have lagt 2-3 rækker kædesting. Men jeg nøjes med en. Nu er det begyndt at blive så tykt et lag, så der kan det være lidt svært at tage kædestinget i et hug. Så for ikke at mase og volde det hele for meget, så tager jeg det i 2 hug og holder mig midtercentreret på mit motiv. Og altså i stedet for at kigge for meget på, om jeg rammer lige midt i de forskellige kædestingsrækker eller ej. Så ser vores polstring nogenlunde sådan her ud. Nu skal vi til fladsyningen. Og jeg vil anbefale at starte på et lige sted, hvis du har et motiv, der buer meget. Hvis du har en masse sådan ender af en eller anden art, hvilket man jo typisk har, så vil jeg anbefale, at man starter i nærheden af enden og arbejder ud, og så hopper man tilbage og arbejder resten. Det kan nemlig være rigtig svært at få styr på
enderne der, hvis man starter ude i dem. Så hopper vi over på bagsiden her, ind under dem vi har i forvejen, sådan der. Trækker igennem, så den forsvinder. Skal vi se. Og så stikker jeg op. Og stik op, så du kommer op tæt på kanten, men uden at gå igennem garnet, det vil du ikke. Og du vil heller ikke for langt fra, fordi så mister vi den der ophøjede effekt, så får den sådan en underlig flad effekt i stedet for. Så dejligt tæt på garnet, sådan der. Træk igennem. Og stik ned på den anden side. Og så stikker man altid op i den samme side. Og ned i den samme side. Pas på ikke at få lagt stingene for tæt, fordi så kan garnet ligesom ikke få lov til at brede sig. Til gengæld, hvis du får lagt stingene for langt fra hinanden, så vil der opstå mellemrum, hvor man kan se underpolstring, og det vil få sådan et lidt løst udtryk, i stedet for det her fine, stramme udtryk, som vi gerne vil have. Når vi når ud til enden her, så skal man lige være lidt forsigtig med at få lagt det sidste sting. Her der kan jeg godt lige tage et mere, men særligt ved rundinger, der tror man skal tage et sting mere, men så ender man med at få sådan en spids dråbeformet runding, i stedet for den fine sådan kuglerunde. Sådan der. Rigtig fin lille hat, den har fået vores kaktus her. Så vender jeg om på bagsiden og stikker ind under det jeg har i forvejen. Jeg vil gerne op derovre. Sådan der. Og så stikker jeg bare op der hvor jeg kom fra. Og så fortsætter jeg bare derudad. Nu er det her et ret bredt motiv, jeg har fået lavet for forståelighedens skyld. Så derfor broderer jeg faktisk med 3 tråde amagergarn. Så det fylder lidt mere ud. Hvis man har lidt svært ved at få lagt stenene fra starten af, så kan man gøre det, at man lige trækker sin tråd henover og siger, skal den være der, skal den være der, skal den være der. Og den skal være der. Så ved man ligesom, hvor man har den. Så har man et pejlemærke, man kan gå efter. Det kan hjælpe lidt på det visuelle. Og så vil jeg sige, vær enormt omhyggelig med det her med at få lagt vinklerne rigtigt. Få lagt stingene i den rigtige vinkel, fordi hvis bare man begynder at komme en lille my på afveje, og man gør det med flere sting i træk, så har man lige pludselig nogle sting, som ligger og hælder, så begynder det at hælde mere og mere og mere, og så vil det give sådan et lidt tjusket udtryk, i stedet for det her fine, stramme udtryk, som vi går efter. Ja, og så er det bare derudad, ganske stille og roligt og langsomt. Endehæftningerne, dem plejer jeg bare at lave ved at stikke ind under de fladsten, der er i forvejen. Sådan der. Og som I kan se, hvis man har været omhyggelig, så kan man næsten ikke se forskel på for- og bagsiden. Det var den polstrede og ophøjede fladsyning.
Det er en rigtig langsom teknik, som giver nogle virkelig lækre resultater, når man fordyber sig i den og bruger den tid, som den kræver. For at få et endnu lækrere udtryk ud af det, så vil jeg anbefale, at man presser sit broderi. Det kommer der mere om i en af mine næste videoer. Det skal nemlig gøres på den rigtige måde. Så kan man få det her ophøjet broderi til sådan nærmest at hoppe op af stoffet. Det er ret fantastisk. Hvis du gerne vil følge lidt med, så kan du abonnere her på kanalen. Du kan kigge på min kunst på min Instagram-side, eller du kan se mere håndværk og broderi på min Facebook-side. Indtil vi ses næste gang. Rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge.